De der damekjole manchetter, det handlede om, og ikke noget som helst andet. Stillingen nu, 3-2 til hold A. Der er ikke nogen afgørelse. Næste år på tavlen. Det bliver uafgjort. Der står lokkemaskine. L-O-K-K-E-maskine. En lokkemaskine. Det var noget, børnelokkerne havde i gamle dage. Lokkemaskine. Ja, Preben. Ja. Fortæl os om lokkemaskine. Det er nemlig meget godt, det her. Vi kender alle sammen det uhøviske ord, en rigtig maskine. Ikke? Om en stor dame. Nej, ja, det står ikke her. En rigtig maskine. Det var en stor dame, og i det gamle København var det især i kvarteret omkring Klærkegade. Er du født der? Nej, men jeg er opvokset lige. Nå. Omkring Borgergade, så det var meget godt. Grete, det vil så interessere dig at høre det her, for det er nogle særdeles tjenestevillige damer, som mod betaling lod levelystne herrer komme ind og se deres små hemmeligheder. Mm-hmm. Ikke? Dem har vi mange af. Ja, det er det. Og sådanne damer er det lette kavaleri. Kavaleri. Men betydelig omfang. De sad i vinduerne som lokkemaskiner. Ikke for at lokke disse her let levende herrer. Nogle kæmpe vinduer. Kom ind og se vores hemmelighed. De sad der som lokkemaskiner. Det hedder i en gammel revyvise af Anton Melby, hun havde figur som en gine, hendes far var på Sundholm, og moren var lokkemaskine. Ikke? Og så en lokkemaskine, det er altså en uartig dame af anselig omfang. Ja. Skal vi gå videre til Søren Pilmar? Ja, det er mig. I gamle dage... Der var en gang, det danske folk var ikke... Jeg husker... Det er tydeligt. Som det var i går. Nej. Lokkemaskine, det var i gamle dage det samme, som Carmen Køllers er i dag. Hvad? Ingen reklame. Maskinen til at sætte lokkerne med. Ja. Altså, man først så fik man papillotter, eller papillotter, hvad hedder det, ikke? Og så fik man sådan, man sad der, ikke? Så har man ligesom Per siddet i hjelmen hele formen, den lidt undskyld ærlig, ikke? Ja, du har ikke siddet sig. Så får man sådan et blåt slag på, ikke? Og så fra en femina, så sidder man sådan... Med sådan en hjelm over hovedet, ikke? Der møder jeg Erling, hver gang vi kommer til fodboldkamp. Sidder til sådan, ikke? Og læser. Så siger jeg, hej Erling. Så går der et stykke til, så siger han, hej Søren! Ja, så siger han, hvorfor hilser du aldrig Søren, der har snakket til ham en halv time? Men nu, i gamle dage, der hed det altså en lokkemaskine. Man støder på det i et tidsskrift, der hedder Vore Damer. I 1921 en annonce for førende damefrisør for en førende damefrisørforretning, der anbefaler de kredsende kvindelige publikum. Det kredsende kvindelige publikum er for håret sat med de nye importerede lokkemaskiner, der giver en veritabel forvandling af selv det mest genstridige hår. Var det noget? Ja, det kan være det selv. Hvad med at prøve det selv? Nej, for jeg har jo set resultatet. Ja, det er utroligt, hvad man kan tjene sin løn ved her, hva'? Får du penge for det? Ordentligt gør det. Så jeg tabt en kasse bajer. Grete, har du noget at tilføje? Ja, jeg siger, at vi skal over i syindustrien. Altså det at lave huller, det er nemlig en meget kompliceret sag for nogen, Per. Og men man har altså et hjælpemiddel. Og det kan anvendes både til stoffer og meget andet. Til hvad? Til stoffer og til mange andre ting. Og det hedder en lokkemaskine. Det kommer det tyske ord lok. Altså en hullemaskine. Lokkede lady. Ja, ja. En lokkemaskine. Er det en uartig dame fra det indre København? Eller er det et... Var det et krøllejern? Lad være lad, som om du ikke kender det. Eller er det en hullemaskine? To gange. Kom ind. Ikke gang til. Farvel. 42 sekunder. Hvad siger I så? Det er svært, den her, hva'? Ja, det synes jeg. Den der Prebens luder der, den tror jeg ikke på. Nej, det gør sluder, jeg ikke. Mener jeg. Prebens luder, tror jeg ikke på. Nej, det synes jeg ikke, men de to andre, de har jo aldrig de begge to. Der, altså, de, kunne godt og den der, hårmaskine der. Jeg tror, jeg er lidt på Grete Søg. Ja, det er altså også med det med lok med tyske hullemaskinen. Ja. Den tror jeg også er rigtig. Ja. Jeg tror, vi skal tage den. Ja, men vi har samlet sig om det. Jeg er lidt på Søren. Ja, ja. Nå. Men ved du hvad? Jeg ved ikke rigtigt. Det vil vi
æder på. Ja, ja, fordi vi er to mod en. Vi er nemlig to mod en, så vi siger Grete her. Ja. Så I siger Grete. Ja. Grete, synk op med kortet og vend det en gang. Og lad os se, hvad der står. Fiktum! Ja! Ja, og hør på os. Det var nemlig fuldkommen korrekt. En lokkemaskine, det er ifølge ordbogen en hullemaskine. Ja, ja. Ja, sådan var det. Og ikke noget med krøllejern eller noget som helst. Men til gengæld, så siger de nøgne tal her foran, at hold A har vundet med 4-2. Tillykke. Og jeg tror, vi med det samme skal sige tak til deltagerne i aften. Tak til Henrik Krogsgaard, Solbjørg Højfeldt og til Per Pallesen. Og også tak til hold B, trods hullejern og det hele, Søren Pilmar, Rette Søn og Preben Christensen. Ja. Vi hørte igen en strøm af forklaringer. Nogen gik i den rigtige retning, men de fleste var så udpræget rene evier. Ja, ja, verden vil bedrages, men gør der noget, når det bare er for sjov som her. Tak for i aften.